Hej YouTube, det er Sebastian Craft 200 igen, og jeg har fået fikset mit mic. Eller, ja. Ham jeg spiller med, eller Niklas Mikkelsen. Hehe, hvad er nu din video? Nej, hvad er nu din kanal hedder, Niklas? Man kan hvad? Minecraft Shine.dk er Niklas' kanal. Nå, hvis jeg spiller en... Ja, okay, hold nu bøtte. Og jeg har fået en intro, som I lige har set. Yeah, hvad siger du? Ja, den er lavet af Niklas Mikkelsen. I ved, I kan se deroppe. Ja, I kan se det, I kan se det, I kan se det. vi spiller ind på min server. Jeg har Marti server. det får lige konsekvenser, den her. Det får sgu konsekvenser, når du gør sådan noget pis der. Det gør man kraftedeme ikke. For fanden det også. Så lad du fandme være med at skrive sådan noget, der er pis i går. Hvad fanden? Ja, det ved jeg godt. Skal også støje. Different... Pis. Pis. Det skal også støje. Different... Jeg ved ikke, hvad jeg har skrevet forkert endnu. Peace. Fucking. Stay help. Skal stå help 2. Nå, hehehe. Jeg kom til at skrive forskellige i stedet for. Hvorfor skriver jeg så irriterende lige nu? Guldig. Peaceful. Så, nu er jeg ikke så med på. Glad. Er du glad? Nå. Som I ved allerede, så kan jeg kun filme 10 minutter. Det er nederen. Det gør jeg ikke. Det var datastrøm, der sluttede. Jo, det var sgu så. Er du fat svag? Jo. Bare ind til serveren, ikke går. Gør vi det sådan der. Det er ikke ret sjovt, det der. Nå, skal vi ikke bare bygge et eller andet? Bare bygge et eller andet pis. Ja, bare et eller andet bygge et eller andet. Fordi, altså, vi kan ikke rigtig lave en survival herude. Det er lidt svært. Lad nu være et spørgsmål hele tiden, ikke? Det. Hvad var snud med? Hvad fanden er det, du giver dig selv? Giver dig alt hvad? Okay, ja, så... Ja, ja, det ved jeg godt. Det har jeg ligesom gjort, som I måske kan se. Det gider vi ikke kigge på mere. Går vi lige sådan, så vi ikke kommer til at tage noget af det, fordi en datastrøm slutter, når man gør det. Nå. Nu bygger vi et eller andet tis. Jeg ved ikke, hvad man kan bygge lige nu. Jeg vil prøve at se, om jeg kan få en lampe til lys. Det er sådan nemt nok, tror jeg. Hvad fanden laver du? Nej, den gjorde ikke. Det gør den sgu da ikke, når jeg sidder og spiller i den, ikke? Det var sgu bare ærgerligt. Hvad sker der for dig? Så. Niklas, du provokerer lige lidt endnu, ikke? Hvis du godt vidste det. Ja, okay, fint. Godt at vide. Du vil Skype, det har du altid. Nej. Det var lige der. Hvad? Jeg vil prøve at bygge noget tis. Nej. Nej.
Nej, jo det er det. Det virker sgu ikke helt godt der, jo det er det. Nå, internettet er gået, det er så fint nok, for jeg kan stadigvæk filme. Bare ikke lægge det på YouTube endnu. Hvad der sker derude? Det er noget, det er kedeligt det her. Prøv lige at se, hvad jeg bare lige har fået det til lys. Ikke andet end det. Jeg ved, hvad det skal være sætte blok der. Boom. Jeg vil prøve noget andet så. Det er lidt røvkedeligt det her. Sådan. Ej, fuck. Hvad laver jeg? Det var egentlig også godt lavet det der. Nå, men I har lige set min intro jo. Ej, ikke lige. Jo, I kan så godt selv finde ud af det, ikke? Men nu er jeg lige på, om jeg kan smadre den lille landsby her. TNT. Hvor fanden er det? Der. Så, det har vi sgu da lavet. Så tager vi det der, og så skal vi lige kommer til at smadre et vindue her, så lige. Det er sådan set. Ej, det må du undskylde. Så det bum. Så sætter vi lige her. Og så prøver vi det på en sjov måde. Yay! Vi sprænger en lille landsby. Se det bum. Se det bum. Se det bum. Se det bum. Bum. Jeg har lavet en god plads til den der. Så bum. Hvad skal jeg gøre nu? Hvad vil du gøre, lille ven? Så, skal jeg sige bange nu. Flyt dig nu. Jeg sagde, du skulle flytte dig. Prøv at forstå dig. Skal jeg prøve at forstå noget? Så skal det bare bumme lige om lidt. Og så sætter vi en der, og så trykker jeg lige på den der, så står vi på den. Så vi kan spille. Nå, nu er det faktisk ret sjovt der. Nå, jeg skal bare lige se min intro. Og så lige kede jeg det med at kigge på det, jeg lavede. Lige at finde på noget andet, ikke? Ja, hvad siger I? Nå, vi ses. Hej.